Tak for det. Jeg har lige taget min værktøjskasse med her. Det er fordi, den skal jeg lige sige noget om lidt senere. Vi har jo, som I hører, et nyt emne, som hedder Åndens Evner. Og det har vi sådan set bare kaldt det for, at I skulle blive forvirret. Jeg ved, hvad det nu handler om. Det, vi kommer til at tale om, det er de gaver, som er i 1. Korintherbrev, kapitel 12. Og nogle af jer har hørt hundredvis af prædikner om det, og nogle af jer har aldrig hørt om det før. Så uanset hvor I er henne, så kan der være et eller andet her, som I tænker, nå, kan jeg vide, hvad det er for noget. Det er i hvert fald min opgave i dag at prøve på, måske at give jer nogle andre vinkler. Måske at prøve at sætte nogle andre ord på, end det vi plejer at gøre. Og alene det, at vi bruger ordet evner, sådan lige overskriften her, er selvfølgelig et andet ord. Men i virkeligheden, så er det jo lidt det, vi sang lidt lige før her. Alt, hvad du har, det skal gives ud. Eller alt det, du giver, det skal deles ud. De gaver, vi har i 1. Korintherbrev 12, er jo de her med at tale med visdom, at tale med kundskab, en troens gave, gaver til helbredelse, kraft til at gøre mægtige gerninger, bedømmelse af ånder, profetisk tale, tungetale, udlægning af tungetale. Og hen over de næste søndage her, så kommer vi til at dykke ned i, hvad er de her, og se lidt på, hvad er det for noget, det her i virkeligheden. Og Gud har åbenbart synes, de er vigtige. Altså, i Nye Testamentet er der omkring 100 referencer til de her gaver, ud over, når Jesus bruger dem, og han bruger jo stort set alle sammen i hans tjeneste. Så man kan godt spørge sig selv, hvorfor er det, vi ikke bruger dem mere, end vi gør? Hvorfor er det, at det ikke er mere synligt hos os, end det er, når vi nu endda er sådan en slags kirke, som siger, at vi tror på den her slags ting? Jamen, måske kan det være, at vi har haft dårlige erfaringer med at kaste os ud i at prøve nogle af de her. Eller det kan være, at vi har haft dårlige erfaringer af, at nogen har brugt dem her imod os. Nogen har prøvet at bede for helbredelse, og der er ikke sket noget. Eller nogen har sagt et profetisk ord ind over vores liv, som vi slet ikke kunne genkende, eller som er gået helt skævt. Måske forstår vi ikke helt, hvad går det her i virkeligheden ud på. Eller måske er det i virkeligheden, fordi vi mangler modet til at ture og kaste os ud i det. Hvorfor har vi ikke kaldt det nådegaverne? Fordi det er tit det udtryk, vi bruger. Og det kunne jeg godt tænke mig at sige lidt om, fordi det er da helt bevidst, at vi ikke har gjort det. Vi mener simpelthen, at det er et upræcist udtryk. Nådegaven er simpelthen ikke præcist nok, fordi det sender nogle forkerte signaler. Det siger et eller andet om, at jeg har et antal gaver. Og så kan jeg måske, så er der nogen, jeg ikke har. Og så er det åbenbart noget, jeg har fået. Så nu kan jeg sådan forvalte det og gøre et eller andet med de der gaver, jeg har fået. Og det er faktisk slet ikke det, Bibelen taler om. Jeg ved godt, at i vers 1 i 1. Korintherbrev kapitel 12, der står der tale om åndens gaver. Paulus siger, om åndens gaver vil jeg ikke have, I skal være uvidende. Men det der gaver er noget, der er indsat. Det står der i virkeligheden ikke. Der står bare åndens. Eller det, der har med ånden at gøre. Eller de, der har med ånden at gøre. Om det, der har med ånden at gøre, eller det åndelige, vil jeg ikke have, I skal være uvidende. Det er det, Paulus han taler om. De er selvfølgelig nådegaver i den forståelse, at de er gratis. At du ikke skal gøre dig fortjent til dem, at det er nogen, som kommer gratis og freely af noget. Men det er ikke vores gaver. Og dels så er det der med, at de er gratis, det er kun et enkelt aspekt af de her gaver. Og derfor så bliver det nogle gange lidt skævt, når vi kalder det nådegaver. Så jeg vil gerne udfordre dig til, prøv simpelthen at vende dig af med det. Også fordi, at Bibelen taler om mange andre nådegaver. Det evige liv er en nådegave. Der er nogen, der har nådegaver til at leve celibat. Der er mange nådegaver, fordi alt, hvad Gud giver os, er jo af nåde. Men når vi snakker om de her overnaturlige gaver fra 1. Korinther kapitel 12, så er det ikke kun nådegaver. Det er så meget mere. Og faktisk vil selve udtrykket nådegaver nogle gange forvirre os lidt. Inden sin liste af gaver i 1. Korintherbrev kapitel 12, så siger Paulus, hvad de er til for. Og han siger det sådan her. Han siger, der er forskel på nådegaver, men ånden er den samme. Der er forskel på tjenester, men Herren er den samme. Der er forskel på kraftige gerninger, men Gud er den samme, som virker alt i alle. Og det her det er ikke en liste over tre forskellige slags gaver eller ting, Gud han gør. Det er i den her kontekst, hvor han skal til at tale om de her 9 forskellige udtryk for Helligånden. Og den der liste, som kommer lige efterfølgende. Og for øvrigt så tænker jeg, at det er en udtømmende liste. Der er nogen, der siger, at der er mange flere gaver, end dem, der står der. Ja, der er mange flere gaver for Gud, men der er ikke mange flere af de her overnaturlige gaver. Du kan ikke finde en eneste ting, Jesus gør i sin tjeneste af overnaturlige ting, som ikke falder ind under en af de her gaver. Så det der med, at nej, det er nok, der er nok mange flere. Nej, du kan roligt spore dig ind på at sige, at de her 9, der er der, de rummer alt det, der er i den her overnaturlige verden hos Gud.
Og det ser vi i Jesu tjeneste, det ser vi i den første kirkes tjeneste, og det skal vi se hos os som kirke. Og det kan I så glæde jer til, når vi begynder at dykke ned i hver enkelt af dem og sige, hvad er det, der ligger i den her gave? Så han siger nogle ting i det her, de her vers. Han siger, dels bruger han det der ord forskelligt hele tiden. Og det betyder egentlig, at det er deleligt. Det er deleligt. Så siger han, at så nævner han, at det er sådan en treenighedsformular her, ikke, hvor han både nævner ånden og Herren og Gud, med for at understrege, at det er ham, der er kilden til det hele. Det er den samme ånd, den samme Gud, den samme Herre, som står bag ved det her. Og så giver han tre aspekter af de her evner. Og de bliver lidt mudret i den oversættelse her, så jeg har lavet min egen oversættelse. Det må I ellers ikke, men det må I gerne, men hvis det hjælper. Det kunne siges på den her måde. Der er forskellige gaver givet i noget, men det er den samme ånd, som giver den. Der er forskellige måder at administrere disse på, men det er den samme Herre, som tjenes. Der er forskellige ting, der opnås ved denne guddommelige energi, men det er den samme Gud, som producerer alle disse ting gennem os alle. Fordi han tager tre aspekter frem af de her evner eller gaver. Det ene, at det er gratis, og det er Gud, der står bag ved det. Det er, nogen bruger ordet istandsættelse. Ikke? Det er istandsættelser. Han sætter os i stand til at gøre nogle ting, og det er ganske gratis. Det andet, det er, at det er, de skal anvendes til at tjene hinanden. De er til at tjene. Faktisk det ord for at tjene betyder egentlig at løbe æringer. Så eneste gang, vi bruger noget gaver, så løber vi æringer for Gud. Og i virkeligheden, så kan man sige, det der tjenerbillede er jo faktisk ret stærkt, fordi hvad er det, der sker, hvis du får af tjeneren bragt noget rigtig dejligt mad ud? Så er det jo ikke tjeneren, du roser, fordi det er jo kokken, der har lavet mad. Og det er faktisk virkelig det, der sker, når vi bruger de her evner og gaver, så skal vi huske på, at vi er tjenere. Det er en anden en, det kommer fra. Vi er kanaler, vi er kilder, vi er nogen, der bringer det videre. Men det kommer et andet sted fra. Det er ham, der er ophav til det. Og den tredje ting, han siger, det er, at de har en kraftig virkning. Altså, der er en effekt. Du kan ikke bruge de her gaver og så ikke se det. De får noget til at ske. Det er ikke bare tom tale eller nyttesløse handlinger. Det er noget, der rykker noget. Der er energi i det. Senere i kapitel 14 taler han om, at de her gaver skal være til opbyggelse. Det bruger han faktisk 8 gange i 1. Korintherbrev, det her ord opbygge, at bygge noget op, når han taler om de åndelige gaver. Så vi bygger Guds rige med de her gaver eller evner. Men hvordan skal vi så forstå dem? Og jeg tænker, det bedste sted at gå hen, det er i virkeligheden at prøve at kigge på Jesu liv. Fordi hvad er det, der sker i Jesu tjeneste? Hvis han er faderens udtrykte billede, og han er vores forbillede, så lad os prøve at kigge på, hvad er det, der sker med ham? Og det første, vi iagttager, er i hvert fald, at han ingen overnaturlige ting gør, før Helligånden kommer over ham ved hans dåb. Det ved jeg ikke, om I nogensinde har tænkt over. Men der er ikke nogen, jo, der er sådan nogle legender om, at han lavede små lerfugle, som pludselig blev levende, da han var barn. Men i vores Bibel her er der ingen overnaturlige ting, før efter Jesus er blevet døbt, og Helligånden daler ned over ham, og han bliver ført ud i ørkenen, og så står der, at han kommer tilbage i ørkenen, fyldt af Helligåndens kraft. Først der begynder der at ske noget. Og hvad gør han så? Så går han rundt og taler med folk. Og indimellem så bliver han udfordret i nogle svære ting, og så kommer han med et visdomsord. Så siger han, de siger til ham, skal man give kejseren skat eller ej? Giv mig en mønt, hvis billedet er på den. Giv kejseren, hvad kejseren er, og Guds, hvad Guds er. De kommer og stiller spørgsmål om opstandelse, og han stiller et modspørgsmål. Hele tiden den der visdomsord, guddommelige løsninger ind i situationer. Eller så møder han nogle farisæer, og så står der, han vidste, hvad de tænkte i deres hjerte. Eller Peter kommer og siger noget, der lyder rigtigt til ham, og så siger han, vi er bag mig, Satan. Det er slet ikke dig, der taler her. Bedømmelse af ånder. Kundskabsord, han møder kvinden ved brønden og siger, ham, du har lige nu som din mand, han er faktisk ikke din mand. Du har haft 5 før. Hvor ved du det fra? Han taler profetisk med alt, hvad han siger i virkeligheden. Han bespiser 5.000. Han helbreder hele tiden de mennesker, han møder, som kommer til ham, eller han går til nogen af dem. Han forbander et figentræ. Går væk fra det. Det ser ikke ud til, at der er sket noget. Kommer tilbage igen dagen efter. Så er det pludselig visnet. Så han har talt i tro. Alle de her gaver fungerer i Jesu liv som en helt naturlig del af hans hverdag. Og det samme ser vi så senere hen, når vi læser Apostlenes Gerninger om den første kirke. Det samme sker der. Det bliver sådan en naturlig del. Det er ikke sådan noget, der foregår på et specielt møde, eller noget, som de skal tage sig sammen til. Det er en del af deres hverdag, når de har brug for at tale eller tjene i overnaturlig kraft, så fungerer det. Og Jesus siger så, at Helligånden skal gøre det samme. Han siger, at vi skal gøre større gerninger. Det her, det siger Jesus i Johannes evangeliet. Han siger, jeg vil bede faderen om at sende jer en anden vejleder,
som altid skal være hos jer. Det bliver Helligånden, den nye vejleder, som faderen vil sende jer i mit sted, som skal vejlede jer i alle ting. Det han hører mig sige, vil han give videre til jer, og han vil åbenbare for jer, hvad fremtiden bringer. Han vil ophøje og ære mig ved at tage imod det, jeg giver ham, og derefter åbenbare det for jer. Så jeg har gået rundt og gjort alle de her ting. Nu kommer der en anden, og det er faktisk bedre for jer, at han kommer. Og han vil tage åbenbart alt det, jeg siger, alt det, jeg gør osv. Så Jesus gjorde og sagde, siger han selv, kun det faderen ville have, han skulle gøre og sige. Helligånden gør kun det, som Jesus vil have, vi skal gøre og sige. Og vi skal kun gøre det, som Helligånden siger, vi skal gøre og sige. Det er virkelig sådan, proceduren er i det her, han taler her om. Han skal være vejleder til alle ting. Så det siger Jesus, vi skal gøre, når Helligånden kommer. Og så siger han faktisk, I skal jo gå ud og forkynde og gøre disciple og alt det her. Og så siger han, men bliv i Jerusalem. Hvis I skal gøre alt det her, men ikke nu. Først, når Helligånden kommer over jer, må I gå ud. Fordi I kan ikke gøre det her i egen kraft. Og så kommer pinsedag, som vi jo snart kommer til her. Og Helligånden kommer over den, og de begynder at gå ud og gøre det. Og vi kan se, at apostlene og disciplene gør fuldstændig det samme, som Jesus gjorde i deres dagligdag, de situationer, de møder, hvor de har brug for et visdomsord, eller et kundskabsord, eller en, der har brug for helbredelse, eller tro, eller en, der skal uddrives, eller så gør de det bare. Og nogen, de siger, vi fokuserer alt for meget på Helligånden og sådan noget. Du kan ikke fokusere for meget på Helligånden. Fordi Helligånden peger altid hen på Jesus. Det er hele Helligåndens opgave. Så jo mere vi fokuserer på Helligånden, jo bedre. Jo mere bliver vi Jesus fokuseret. Det er det, der er hele ideen i det. Godt. Hvorfor havde jeg nu min værktøjskasse med her? Det havde jeg, fordi vi bliver alle sammen født med nogle værktøjer. Med nogle gaver, med nogle evner, med nogle ting, vi kan gøre. Og nogen synes, de har meget i deres værktøjskasse, nogen synes, de har lidt. Jeg har læst et eller andet sted, alle har. Jeg tror, det var 700 evner. Jeg ved ikke, om I har opfundet alle sammen endnu, så. Eller fundet alle sammen endnu. 700 evner, tror jeg, det var. Vi har alle sammen nogle naturlige evner og gaver. Der er nogen, der er gode til noget, og så er der andre, der er gode til noget andet. Og det, der sker, når vi bliver kristne, det er, at Helligånden, han kan godt hjælpe os med, hvordan vi bruger de her ting, vi har i værktøjskassen. Og han kan faktisk også sige, ved du godt, at nederst i værktøjskassen har du en evne, du ikke har brugt endnu. Og han kan også godt give dig et af de redskaber, du allerede har brugt, og sige, prøv at høre, den fungerer endnu bedre, hvis du bruger den sådan her. Og det er der rigtig mange mennesker, der oplever, at der er ting, der begynder at blomstre i deres liv, når de bliver kristne, fordi Helligånden kommer og ligesom åbenbarer nogle ting og gør nogle ting. Men må jeg lige låne Helligånden? Kom lige her, Helligånden. Jeg har bedt Bergo om at være Helligånden i dagens anledning. Jeg synes, det var det mest passende af dem, vi havde til stede i salen her. Helligånden, se lige Helligånden her. Han kommer. Og han kommer ikke alene. Se, du var helt forkert, det du gjorde der. Fordi han har sin egen værktøjskasse med. Og der er power tools i hans værktøjskasse. Men det er åndens gaver. Det er ikke mine gaver, det er åndens gaver. Men jeg og Helligånden, vi hænger ud nu hele tiden. Vi er koblet sammen. Så det vil sige, ja, jeg har alle mine naturlige evner og gaver, og den kan han vise mig, hvordan jeg skal bruge. Men nogle gange så har jeg simpelthen bare brug for at få fat i power toolsene fra hans værktøjskasse. Fordi de der, de gør noget andet i en anden dimension, end mine naturlige evner og gaver gør. Så det er Helligåndens gaver. Ikke mine gaver, men Helligåndens gaver. Og Helligånden, nu skal du gå væk fra mig. Det gør du ikke i virkeligheden. I virkeligheden er du her hele tiden, men bare for billedets skyld. Nej, ja, du er hos mig stadigvæk. Hvad betyder det her? Jamen, det betyder, at han, de der power tools, han har, de opererer i den usynlige verden. Paulus starter jo, som sagt, her i 1. Korinther brev kapitel 12, med at sige, om det åndelige der, vil jeg ikke have, at vi skal være uvidende. Om det, der foregår i den usynlige verden. Det, der foregår i Guds rige, i Guds verden. Hvad betyder det, hvis det er rigtigt, det her billede? Så betyder det, at vi har adgang til alle de gaver, der er i den her liste. Alle de her overnaturlige evner har jeg hele tiden adgang til, fordi jeg har jo Helligånden med mig hele tiden. Så jeg har hele tiden adgang til de gaver. Det betyder også, at jeg er afhængig af ham hele tiden. Jeg kan intet gøre uden ham. Jo, jeg kan bruge mine egne sølvegaver. Men jeg kan ikke gøre det andet der uden ham. Og så betyder det også, at han både har dem hele tiden. Han ved, hvornår de bedst skal bruges. Han ved, hvordan de bedst skal bruges. Og så videre. Altså, prøv at kigge på det vers, som står lige inden den her liste af gaver kommer. Det lyder nemlig sådan her.
Det, som ånden åbenbarer for hver enkelt til fælles gavn. Det, som ånden åbenbarer for hver enkelt til fælles gavn. Der er et par ting, der er tydelige allerførst. Det er til fælles gavn. Det er ikke for, at du kan rose dig noget, eller være supermand, eller et eller andet. Faktisk, det ord, der er fælles gavn, er et ord, der hedder symfemo. I kan næsten høre, hvad for nogle ord, vi har for det. Ordet symfoni bringe sammen til at gøre noget, for at hjælpe. Bringe sammen for at hjælpe er virkelig det ord, det betyder. Og det har han åbenbart til hver enkelt. Fordi vi har jo alle sammen Helligånden med, så der er ikke nogen, der går os forbi. Og han fortsætter jo efter det her gavebillede, eller den her gaveliste, så bruger han det her billede med et legeme, en krop. Så det er jo klart nok, at selvom vi har adgang til alle de her evner, så er det ikke meningen, at det er mig, der skal bruge alle de her power tools på én gang. Meningen er, at vi skal supplere hinanden og være afhængige af hinanden og fungere som et legeme sammen. Og nogle gange så er det bare sådan, at man har en position eller en tjeneste, hvor der er nogle gaver, man kommer til at bruge mere end andre. Og derfor så tænker vi nogle gange, åh, han har noget gaven til at helbrede. Det kunne også være, at han er helbredelsesevangelist og tager rundt og beder for syge, så er det nok smart, at det er den gave, der fungerer oftest. Det er ikke, fordi vi andre ikke har den gave. Det er bare, fordi han er i en situation, en tjeneste eller en arbejdsmæssig position, hvor den gave ofte kommer til udtryk. Og så er det jo også sådan, at jo mere jeg oplever at bruge en af de her gaver, jo mere tro får jeg for at bruge de her gaver. Så nogle gange så er der nogle gaver, der bliver meget tydelige hos os. Men vi skal bare ikke tro, at så betyder det, at jeg kun har de gaver, og vi skal heller ikke tro, at hvis en anden har en gave, at så har jeg nok ikke den gave. Vi har adgang til alle gaverne. Det er åndens gaver. Og vi opfordrer os jo også til at stræbe efter dem. Og der tror jeg egentlig, at der menes, udforske dem. Find ud af, hvad der ligger i dem her. Og udfordre dig selv til at bruge dem også. Udvid din forståelse af værktøjskassen. Og det er jo også noget af det, vi skal gøre de næste søndag her. Så det her vers sagde det, som ånden åbenbart får hver enkelt til fælles gavn. Her har jeg også lavet min egen oversættelse, fordi den er bedre. Åndens åbenbaring gives til hver enkelt, så alle kan få gavn af den. Åndens åbenbaring gives til hver enkelt, så alle kan få gavn af den. Det, der er interessant, er faktisk, at det står i bestemt form her. Det er ikke åndens åbenbaringer. Det er åndens åbenbaring. Altså, det hele. Åndens åbenbaring gives til hver enkelt. Og det er sådan et rigt ord, det der åbenbaringsord. Der er faktisk rigtig mange aspekter i det. Det er et ord, der hedder fanerosis, og nu får I lige alle betydningerne af det her. Det kan betyde at bringe noget ind i lyset, at gøre klart, at afsløre, at bevisliggøre, at manifestere eller gøre synlig, gøre observerbar, at vise eksistens, virkelighed eller tilværelse. Og det eneste andet sted, det står i Nyt Testamentet, er faktisk 2. Korinther 4:2, hvor der står, hvor det bliver oversat til bringe for dagen. Så hvad betyder det? Det betyder i virkeligheden, at vi skal bringe ånden i lyset. Vi skal gøre det klart, hvem han er. Vi skal afsløre, bevisliggøre, manifestere, hvem han er. Gør ham synlig, gør ham observerbar. Det er det, vi skal gøre som kristne. Vi skal gøre ånden observerbar, synlig, bringe for dagen. Enhver af os skal åbenbare noget af ånden. Og jo mere vi åbenbarer sammen, jo større åbenbaring kommer der, jo mere synligt bliver det for mennesker at se, hvem han er. Det har jo det, der har været Guds plan hele tiden. Gud vil vise sig selv. Altså, Jesus kommer herned på jorden for at blive inkarneret som menneske, for at vise os, hvem Gud er. Skulle det så bare være noget, der skete i 30 år? Og så er vi overladt til os selv igen. Det er det, vi som kirke skal fortsætte. En fortsættelse af inkarnationen. En fortsættelse af en åbenbaring af, hvem Gud er. Og det er det, de her gaver gør, for de trækker den overnaturlige verden ind i vores verden. Guds rige er kommet nær, kommer Jesus og siger. Guds rige er en anden sfære, som er midt i vores sfære også, men som du ikke altid kan se med dine naturlige øjne. Hver eneste gang, der sker et mirakel, hver eneste gang de her gaver fungerer, så er det den der verden, der interagerer med vores verden. Og det er ikke en mindre virkelig verden. Det er bare en verden, der kræver nogle andre øjne at se, og en verden, der er nogle andre principper, fordi det er Guds verden. Så det, han siger i det her vers, det er i virkeligheden, det der, al den der synlige verden, skal vi bringe ind i den her verden. Og blive ved med at bringe den for dagen. Blive ved med at synliggøre den. Ved at leve i den anden dimension. Ved at bringe åbenbaring og kraft ind i den synlige verden. Så den der usynlige verden får krop. Så det bliver håndgribeligt. Vi trækker på en eller anden måde en anden verden ind i vores verden.
Og jeg ved godt, det lyder virkelig mystisk, men i virkeligheden er det super praktisk. Fordi alle de her gaver, det er enten tjenegaver eller talegaver. Det er enten noget ting, du siger, eller nogle ting, du gør. Peter, han har faktisk den samme opdeling. Han siger det sådan her. Den, der taler, skal tale med ord for Gud. Den, der tjener, skal tjene med den kraft, Gud har givet. For at Gud i alle ting må blive herliggjort ved Jesus Kristus. Så målet er, at Gud får æren, at Gud bliver herliggjort, at Gud bliver synlig. Og det gør vi enten ved at tale, eller ved at tjene. Ved at handle helt konkret. Hvad kræver det så? Jamen, jeg tror virkelig bare, det kræver, der er to aspekter af det. Der er de her to aspekter, bevidsthed og mod. Bevidsthed om, hvad er det for nogle gaver, de her, modet til at bruge dem. Og jeg ved ikke, hvor din udfordring ligger henne. Om det er bevidstheden, det kan være det første gang, du hører om det her, eller forståelsen af, hvad det egentlig er for noget, det her, eller om det er modet til det. Jeg tror i hvert fald, i næste uge, så kommer vi til at gøre vores til, at bevidstheden om det bliver øget. Og jeg tror, der er måske tre aspekter i det. Den ene, det er, at de er tilgængelige. Det håber jeg har gjort synligt for jer. De er tilgængelige. Det er Helligåndens gaver. Hvis du er kristen, har du Helligånden i dig, og dermed har du alle de her gaver tilgængelige. Det andet er, hvad er det? Og det kommer vi til at beskæftige os med de næste søndag her. Dyk ned i hver af de her aspekter af den her overnaturlige verden. Hvad betyder det i virkeligheden? Og den tredje bevidsthed, som måske så er den vigtigste, hvis du har nået de andre to, det er at være opmærksom på dem i hverdagen. Fordi det er jo det, der er alfa og omega for, om vi får den brugt eller ej. Mærker du efter, når du får de der små tilskyndelser i dagen? Når du ser et behov? Når du står i en vanskelig situation, søger du så en guddommelig løsning? Hvis du sidder med et menneske og tænker, gad vide, hvad vedkommende egentlig kæmper med, eller tænker, spørger du lige Gud? Hvis der er en, der er syg, tilbyder du og bed for dem? Er der brug for tro ind i nogle situationer? Er der brug for nogle gange at tale Guds ord til opmuntring, trøst og formaning til andre mennesker? Behoven er jo hele tiden omkring os, men har vi den der antenne lige slået op, så vi er bevidste om det? Så vi ligesom inkluderer det i vores verdensbillede og siger, jeg lever ikke bare et fysisk liv her. Jeg lever og bringer en anden dimension med mig, hvor noget af Gud kan åbenbare sig selv i den her verden. Og jeg tror, det er den bevidsthed, det tit halter med. Hvordan kan jeg bringe Guds rige ind i den her samtale? Eller ind i den her situation? Er der noget, jeg kan sige? Er der noget, jeg kan gøre? Hvad er mulighederne? Og så har vi selvfølgelig det andet med modet. For det kan godt være, at vi er helt klar over, at den findes, den her verden. Og vi ved måske endda, hvad de der gaver går ud på. Og måske lytter vi. Ej, det gør vi nok ikke, hvis vi ikke har modet. Men nogle gange kan man faktisk godt lytte, og så har man alligevel svigter modet, og man er lidt kujonagtig, når man så endelig står over for det. Og den eneste måde at få modet på, det er jo ved at prøve det af. Det er simpelthen ved at tage nogle baby steps, prøve det af. Og der har været der meget diskussion, at de her gaver egentlig mest inde i kirken eller uden for kirken. Altså det, han skriver her, er jo helt tydeligt inde i kirken. Helt tydeligt. Jesus bruger dem jo med alle, han møder, og det gør den første kirke ganske givet også, men formaningen er, hvordan bruger man dem inde i kirken? Og jeg tror, det er meget godt, fordi kirken er jo sådan en god øvegrund, et sted, hvor vi ligesom kan teste af i et trygt miljø og prøve, okay, jeg tror, jeg har en opmuntring til dig, siger den dig noget, og så videre. Men meningen er jo, at de generelt skal bruges i den verden, vi nu er i, der hvor Gud han inspirerer os til det. Så, min opfordring er bare her i dag. Ved, at de her gaver er åndens gaver. Og du har alle sammen tilgængelige. Hele tiden, 24 timer i døgnet, de er tilgængelige for dig. Og når du nu i løbet af det næste uge hører om, hvad der ligger i de gaver, så bliver du helt overvældet over, hvor vildt det er. Det så handler om, det er jo så for os i vores hverdag hele tiden at have antennen ud og sige, Gud, er der noget her, er der noget tidspunkt, er der noget sted, er der nogen person, hvor du gerne vil have, at dit rige griber ind i den her verden? Hvor du får lov til at åbenbare dig selv og vise dig selv og blive synlig, beviseligt gjort for det her menneske. Og så være modig i det. Hvis du sidder med din mikrogruppe, så har jeg et par spørgsmål, jeg tænker vil være meget gode at tale om i gruppen. De lyder sådan her. For det første, hvilken forskel tænker du, det gør, om det er ånden, der har gaverne, eller os? Hvilken forskel tænker du, det gør, om det er ånden, der har gaverne, eller os? For det andet, hvordan kan du i din hverdag gøre ånden, eller Guds rige, eller det usynlige, synligt? Og for det tredje, hvad holder dig tilbage fra, at de evner eller de gaver kan blive brugt? Så hvis du sidder i en lille mikrogruppe, så når vi
Jeg er færdig her med den næste lovsang, så tag lige og vend de her spørgsmål. Hvis du sidder alene, så vil jeg sige stadigvæk, det er et godt spørgsmål til lige at reflektere lidt over det. Lad os bede sammen. Tak, Helligånd, at du er hos os og med os. Og tak, at du ikke er bare ord eller tomme handlinger, men at du er kraft. Og her vi beder om, at den her overnaturlige dimension og den verden, det gudsrige, du bærer med, må kunne blive oplevet i vores hverdag. Tak, at du hos hver eneste af os vil minde os om alt det, du har med, alle de muligheder, der er for, at du kan gribe ind i den her verden, og hjælp os til i vores hverdag at åbenbare dig. Hjælp os at vise, hvem du er, Gud. Hjælp os at vise dit væsen, din kærlighed, din omsorg, din almagt og alt det, du er. Så at mennesker her må få en forsmag af, hvordan det er at være hos dig. Vi beder om, at du vil gøre os bevidste om det her, og vi beder om, at du vil gøre os modige.